Jeg hedder Kenneth Nissen. Jeg arbejder i Kasper Nordland, og vi er i dag i færgebyen hernede i Hov for at skifte en serie glas, der er blevet beskadiget under monteringen og rengøring. Vores tanke var at kunne bruge de her gamle glas til noget godt. Derfor tog vi kontakt til Isover, som har det her program i forhold til, at de får de gamle ruder. Så knuser de dem og får dem lavet om til isolering, som så kan give varmen i en renovering eller et nyt byggeri igen. Jeg hedder Christian. Jeg kommer fra Isover. Isover glashul det består egentlig af 75% genbrugsglas. Jamen, fordelen ved, at vi bruger genbrugsglas i vores produkter, det er, at hver gang vi omsmelter et tons genbrugsglas, så sparer vi miljøet for 210 kg CO2. Projektet, vi har kørende med Kasper Nordland, det er i den lidt mindre skala, og det var egentlig for at lave en demo. Men sidder I nu med et større projekt derude, hvor vi ligesom kan prøve at se at sætte noget sammen. Ring til Isover, og vi finder en løsning og se, hvad der kan af muligheder.